Hvem vil ikke gerne flyve frit som fuglen? En fugl, som repræsenterer frihed, religion eller fred. Se Pablo Picasso, Asger Jorn, Johannes Larsen og Carl Henning Pedersen slippe fuglene løs i den nye særudstilling I'm Like a Bird på Skovgård Museet i Viborg. Oplev både nye og gamle kunstværker på udstillingen I'm Like a Bird fra den 9. september til 30. december. Se åbningstider og meget mere på skovgårdmuseet.dk.